Velkommen til Kongeå Trailercenter i Brørup. Som Danmarks suverænt største trailercenter med over 35 års erfaring, har vi kompetencerne til at klare og tilbyde næsten alt inden for trailere. Gå på opdagelse i vores store udvalg af nye og brugte trailere, udstyr og reservedele. Vi har helt sikkert noget, som passer dine behov. Har din nuværende trailer problemer, så kan du nemt og hurtigt kontakte vores værksted. Her tilbyder vi alt fra service til håndtering af forsikringsskader. Kongeå Trailercenter tilbyder også udlejning af trailere, og da centret ligger tæt ved motorvejen, er det nemt og bekvemt at hente og aflevere traileren tilbage. Da vi har eget nummerpladekontor, klarer vi hurtigt registrering af de nye trailer, mens du drikker en kop kaffe. Vi har åbent alle dage, bortset fra søndag, og står alle dage klar til at give dig den bedste service.